Så er politimanden kommet tilbage på kontoret, og han kigger på den her sag her, og ligesom får den afsluttet i, at det er med, at ham den fodnæsen, den onde fodnæse, er desværre død, han er blevet brændt. Men han tænker også over, at han nok ikke ser det sidste til ham, for han ved jo, at han kan vende tilbage til livet. Bare en anden skikkelse. Men han er også ved at finde ud af, at han har det heller ikke så godt efterhånden. Så han beslutter nok at få hjælp til at føre det her videre, fordi han skal på sygehuset. Det ved han godt, han snart skal. Så han ved også godt, at han snart skal dø, så det har han fået det videre nogle læger. Så han beslutter simpelthen at få noget hjælp, og så de kan få stoppet den her fodnæse en gang for alle. Ja, fordi han har hørt om, at der er en eller anden klovn, der flyver rundt og skræmmer folk, og det regner med, det er fodnissen, som er vendt tilbage i klovnen, og som virkelig gør det tingene meget værre, og på den måde, så ja. Nå, hvordan har du det så? Nå, det er dig, det er min kammerat, min ven. Kommer lige på sømmer. Ja, jeg vil være gammel politimand. Ja. Men du må stoppe ham. Du må finde ham og stoppe ham. Find den sorte. Find den fodnissen. Åh, vi tager den igen. Åh, værsgo. Nå, det er dig, det er der, hva'? Ja. Ja, jeg er ved at være gammel politimand, jo. Jeg har klaret rigtig mange sager i mange år. Du må finde ham. Find fodnæssen. Og stop ham, inden det mørke det er. Jo, ja, jeg skal nok prøve, så jeg kan stoppe den her fodnæsse, inden han slipper det ondskaben løs. Så det skal jeg nok prøve at stoppe. Ja, jeg skal nok lige ringe efter sygeplejersken. Hallo? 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 Jeg tror sgu, han er død.